بسم الله الرحمن الرحيم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، من brødre og respekterede søstre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Det er en god lejlighed til at møde jer brødre og søstre. Må Allah subhanahu wa ta'ala gøre den her lektion og den her påmindelse til gavnlig for mig allerførst, også jer. Og må Allah subhanahu wa ta'ala belønne alle dem, som deltager i aften. Og må Allah subhanahu wa ta'ala give en rigtig god dag med masser af ilm, viden, hygge og hvad nu det er. Men brødre og søstre, Allah Rabbul Izzati wal Jalal, han er vores skaber. Han har skabt os, og han elsker os. Vores elskede profet Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, han har sagt: Man ahabba liqa'a Allah, ahabba Allahu liqa'ahu. Ham som elsker, den der elsker at møde Allah, Allah elsker at møde vedkommende. Allah. Og så siger han: Wa man kariha liqa'ahu, kariha Allahu liqa'ahu. Og ham som hader, og ham som afskyer at møde Allah Jalla Jalaluhu, Allah subhanahu wa ta'ala hader os med vedkommende. Denne hadith, den er den handler omkring en dyb mening og betydning og forhold mellem skaberen Allah Jalla Jalaluhu og mellem skabelse. Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, at den som elsker Allah, og den som elsker at møde Allah subhanahu wa ta'ala, den som har håb i Allah subhanahu wa ta'alas barmhjertighed, og håb i Allah subhanahu wa ta'alas jannah, Allah vil elske at give ham de store gaver og nåder, og Allah vil elske at møde vedkommende. Det er det tegn af kærlighed og tro, som en troende og en mu'min længes efter. At møde sin skaber, Allah Jalla Jalaluhu, for at opnå Allahs tilfredshed og opnå Allahs jannah og hans paradis. Men I kan stille mig spørgsmål: hvordan kan det være, at man kan elske at møde Allah? Vi alle sammen, vi er mennesker, og det er menneskets natur. Der er ikke nogen af os, der elsker at dø. Er der nogen, der elsker at dø? Der er masser af diskussioner omkring aktiv dødshjælp lige for tiden. Men der er ikke nogen i virkeligheden, der er frisk og er i sin fulde fem, der ønsker at dø. Det er derfor Aisha radhiyallahu anha, hun sagde: Ja Nabi Allah, karahiyat al-maut, vi alle sammen, vi afskyer at dø. Der er ikke nogen, der elsker at dø. فكلنا نكره الموت. sagde Rasul sallallahu alaihi wa sallam: ليس كذلك. Det er ikke det, jeg mener. ولكن مؤمن إذا بشر برحمة الله ورضوانه وجنته أحب لقاء الله. Når en mu'min, han bliver fortalt om gode nyheder, om Allahs jannah, om Allah og det, som Allah har forberedt for en. Han elsker at møde Allah subhanahu wa ta'ala, og han elsker at gå til den næste verden, som Allah subhanahu wa ta'ala har forberedt for en. Den her verden, den her dunya, har ingen betydning for vedkommende. Og når man hører omkring, når en kafir, han hører omkring det, som der er forberedt for ham, og det, som der venter for ham efter hans død, vil han ikke kunne lide at gå til det hjem og det hus og det evige liv.
Det er det, Allah subhanahu wa ta'ala sendte bud, han sagde, det er det, jeg mener. Men brødre og søstre, Allah subhanahu wa ta'ala har skabt os. Allah subhanahu wa ta'ala elsker os. Allah subhanahu wa ta'ala viser sin nåde over os, sin barmhjertighed over os. Allah har ikke skabt os for at straffe os eller sanktionere os. Det tilkommer ikke Allah, skaberen af alle skabelser, at skabe en så svag skabelse som os mennesker, for at straffe os. Allah han elsker mennesket mere end han elsker engle. Det er derfor Allah subhanahu wa ta'ala har skabt mennesket med sine egne hænder, Adam a.s. Og så har han fået engle til at bukke og lave sujud til mennesket, til Adam. Og selvom Allah subhanahu wa ta'ala har skabt mennesket med det, som der er mindre værd end det, som englene er skabt af. Hvad er englene skabt af? Ja? Hvad har Allah skabt englene af? Brødre og søstre? Ja? Englene er skabt af det? Allah. Lys, mashallah. Yusuf. Nej, ikke Yusuf. Hvad er det? Ismail. Ismail siger, at Allah subhanahu wa ta'ala har skabt det rigtigt. Allah har skabt engle af nur, af lys. Og han har skabt mennesket af ler, som vores lillebror har fortalt os. Og selvom Allah subhanahu wa ta'ala har skabt mennesket af det, som der er mindre end lys, men alligevel har Allah givet det her mennesket en højere status, selvom det er mindre værd, men han er mere værd hos Allah. Så længe han adlyder ham, så længe han underkaster ham, så længe han er ham ulydig. Mine brødre og søstre, Allah han er kongernes konge. Han er alle verdenernes herre. Han er skaberen. Han er den, som ejer alt. Hvorfor skulle han skaffe os? Og hvorfor skulle han skabe os for at straffe os? Det giver ikke mening. Allah har sendt den her smukke din, islam, til os. Og Allah subhanahu wa ta'ala har nedsat forskellige profeter. Og den aller sidste profet, vores elskede profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah har givet os vejledning i form af skrift, som er Koranen. Vejen til succes har Allah subhanahu wa ta'ala vist os. Hvorfor? For at gøre os bedre mennesker. Giv os de store gaver og nydelser, som Allah subhanahu wa ta'ala har skabt for os. Ikke for at gøre livet besværligt eller sur for os. Det er derfor, der er mange, der siger, hvorfor er det her haram? Hvorfor er det her haram? Hvorfor kan jeg ikke gøre det ene og det andet? Men man glemmer, det som der er halal for os, det er meget mere end det som der er haram for os. Det er få ting, der er i virkeligheden haram for os. Og næsten alt er halal for os. Men menneskets begrænsede tankegang, den gør det, at man begynder at tænke, hvorfor det ene og det andet er halal for os, hvorfor det andet er haram for os. Hver eneste ordre, hver eneste hukm for Allah subhanahu wa ta'ala, det er rahma, det er barmhjertighed for Allah. Især den hukm, som du ikke kan lide, det som der går imod din egen interesser, og det som du afskyer, det er for at Allah subhanahu wa ta'ala vil gerne danne dig. Allah vil gerne gøre dig til et bedre menneske. Og Allah vil gerne vejlede dig. Der er en kæmpe stor visdom bag alle de ting, som Allah subhanahu wa ta'ala har beordret os til. Om vi kender til dets visdom, eller vi ikke kender til dets visdom. Mine brødre og søstre, din og mine handlinger, det vil ikke ændre Allah. Det vil ikke ændre i Allahs magt. Det vil ikke ændre i Allahs kongerige. Det er derfor Allah subhanahu wa ta'ala han siger, Ja ibadi, o min tjener, lav anna awwalakum, wa akhirakum, wa insakum, wa jinnakum, ijtama'u, wa kanu ala
أتقى قلب رجل منكم لم يزد ذلك من ملكي شيئا. Hvis hver eneste menneske og jinn, de samles sammen, og de var det bedste af de bedste, dem som udfører gode gerninger hele tiden, det vil ikke forøge det mindste i Allahs kongerige. Dine handlinger, det gavner dig, og ikke Allah. Og så siger Allah subhanahu wa ta'ala, ja ibadi, o min tjener, lav inna awwalakum wa akhirakum wa jinnakum wa insakum kanu ala afjari qalbi rajulin minkum lam yanqus dhalika min mulki shay'a. Hvis det første og det sidste af jer mennesker og jer jinn, de alle sammen samlet sammen, og var det værste af det værste, det syndige mennesker, og havde det værste hjerte blandt jer, det vil ikke formindske en smule i Allahs kongerige. Allahu Akbar. Det er derfor min og din handlinger, mine brødre og søstre, det gavner mig og dig. Det gavner ikke Allah. Det er os, der har brug for Allah. Det er os, der har brug for at vende tilbage til Allah subhanahu wa ta'ala. Det vil ikke påvirke Allah det mindste i hans rige. Men det vil gavne mig og dig, og det vil påvirke os alle sammen. Mine brødre og søstre, Allah elsker os. Allah har ikke skabt os for at straffe os. Allah elsker alle dem, som Allah har skabt. Det vises gennem Allahs barmhjertighed over os mennesker, gennem rigtig mange forskellige ting, gennem hans nåde i det her liv og i det næste liv. Og Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, وَرَحْمَتِي وَسِعَتْ كُلَّ شَيْءٍ. Og min nåde, min barmhjertighed, det omfavner, det omringer hver evig eneste ting, også mennesket. Det er derfor, at Allah subhanahu wa ta'ala har skabt for os ting, både i den her verden og i den næste verden, som er ude af vores tanker. Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, أَعَدْتُ لِعِبَادِي الصَّالِحِينَ مَا لَا عَيْنٌ رَأَتْ وَلَا أُذُنٌ سَمِعَتْ وَلَا خَطَرَ عَلَى قَلْبِ بَشَرٍ. Allah, han siger, jeg har forberedt for mine tjener, retskaffende tjener, det som intet øje har set, ingen ører har hørt, og ingen menneskelig tanke har forestillet sig. Allahu Akbar. I dag kan vi forestille rigtig mange forskellige ting. Er det ikke rigtigt? Ja? Hvis vi ikke kan forestille os, så får vi de der VB-briller på, og så kan vi forestille os. Så kommer vi til den næste verden. Er der nogen af jer, der kender dragfrugt? Kender I dragfrugt? Ja? Mashallah. Der er nogen, der kender dragfrugt. Mange af os, vi kender ikke dragfrugt. Det er en rød frugt, der er hvid indvendig, ligesom creme, mashallah, ice cream. Ja? Og så er der sort prikker. Der er dem, som kender, de ved det. Dem, som ikke kender, de begynder at forestille sig, hvordan ser den ud. Bare roligt, det ligner ikke en drage, selvom det hedder dragon fruit eller dragfrugt. Ikke også? Men tænk dig, brødre og søstre, Allah subhanahu wa ta'ala har skabt for os nogle ting i det næste liv, som vores vildeste fantasi ikke kan komme tæt på. Allahu Akbar. Derfor sagde han, læs hvad Allah siger. Iqra'u in shi'tum, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'malun. Ingen sjæl ved, hvad Allah har gemt for os, at det som fryder vores øjne, det er belønning for det, som vi plejer at udføre i den her verden. Brødre og søstre, Allah har ikke skabt os for at straffe os. Allah har skabt os for at belønne os. Det er derfor, gang på gang, har Allah givet os den her mulighed at komme tættere på Allah. Vi har lige været gennem Ramadan. Er det ikke rigtigt? 2024.
Og så Ramadan sluttede, så var vi i de her 10 velsignede dage, som var de bedste dage på hele året. De 10 dage i Dhul Hijjah. Og vi har udnyttet de her dage. De er slut, men Allah subhanahu wa ta'alas barmhjertighed, den er ikke slut. Allahs velsignelser, der er ikke grænse til det. Allah bliver ved med at give os belønninger for det mindste. Ikke kun belønninger, men dobbelt så mange belønninger. Flere gange, flere folk, 10 gange, 20 gange, 700 gange. Allahu Akbar. Det er derfor, man ja'a bil hasanati, falahu 10 amthaliha. Allah han siger, det er uden for Ramadan, det er uden for de her velsignede dage. Ham som kommer med en god gerning, hvor mange belønninger vil han få? 10 amthaliha. 10 gange. Du kommer med en god gerning, du får hvor meget? 10 tilbage. Allahu Akbar. Det er kun det mindste du får. I forhold til din ikhlas, din oprigtighed. Allah kan fordoble det 700 gange. Allahu Akbar. Man ja'a bil hasanati falahu 10 amthaliha, wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha, wa hum la yuzlamun. Allah subhanahu wa ta'ala siger, og ham som kommer med en sayyi'a, en dårlig gerning, det vil ikke blive fordoblet, men han vil kun få en dårlig gerning, der bliver skrevet ned for vedkommende, hver gang han udfører en dårlig handling. Allah. Tænk på Allahs barmhjertighed. Du gør en god gerning, det bliver ganget med 10. Du gør en dårlig gerning, du får kun den straf og den dårlige gerning, der bliver skrevet, som du har udført. Den bliver ikke ganget med 10 eller 20. Allahu Akbar. Det er derfor, Allah subhanahu wa ta'ala giver os så mange muligheder at komme tættere på Allah og tilgive os. Du siger, astaghfirullah, Allah tilgiver dig. Du udfører wudu, Allah subhanahu wa ta'ala, han tilgiver dig. Du beder i jama'a, Allah tilgiver dig. Du beder din salat alene, Allah tilgiver dig. Du kommer til fredagsbønnen, Allah tilgiver dig. Du kommer i forsamling, Allah tilgiver dig. Selvom hvis der er nogen, der sidder her i dag, der ikke er kommet for at høre Allahs ord, eller profeten sallallahu alaihi wasallams ord, men vedkommende er kommet for at spise pizza, vedkommende bliver også tilgivet. Allahu Akbar. Sikke en kæmpe stor belønning for Allah subhanahu wa ta'ala. I den her beretning, og Rasul sallallahu alaihi wasallam fortæller os, den her beretning, det er i Bukhari, at Allahs engle, de vinder og de afformer de forsamlinger, hvor der bliver nævnt Allahs navn og profet sallallahu alaihi wasallam sunnah. Og så kom en engle, han siger, O Allah, yaqulu malakun min al-malaika, fihim fulanun, laysa minhum, innama ja'a li haja. Der er den her person, han er ikke kommet fra det formål, som de sidder for, men han er kommet for noget andet. Han havde brug for at spise pizza, eller han har brug for noget hygge, eller noget andet. Hvad siger Allah subhanahu wa ta'ala? Han siger, hum qawmun, hum julasa'un, la yusqa bihim jalisuhum. Allahu Akbar. Det er en folk af selv, den der kommer fra sin egen gerning, sin egen holdning, sin egen formål. Men når han sidder sammen med dem, deres ledsager vil heller ikke blive ulykkelige. Allahu Akbar. Han vil også blive tilgivet. Subhanallah. Sikke en barmhjertighed for Allah subhanahu wa ta'ala. Bare fordi man sidder sammen med dem, hvor Allah subhanahu wa ta'alas navn bliver nævnt, hvor man prøver på at komme tættere på Allah, selvom man havde nogle andre formål, så bliver man stadig tilgivet. Kæmpe belønning for Allah subhanahu wa ta'ala. Det er derfor Allah subhanahu wa ta'ala har skabt os, ikke for at gøre tingene svært for os, men at tilgive os. Anas radiyallahu ta'ala anhu, han siger, at profet sallallahu alaihi wasallam, han sagde, إذا تقرب العبد إلي شبرا تقربت إليه ذراعا وإذا تقرب إلي ذراعا تقربت إليه باعا
Wa in atani yamshi ataytuhu harwalatan. Allahu Akbar. Hvis en tjener, han tilnærmer mig en håndsbredde, så en håndsbredde, det er så meget. Jeg nærmer ham en alene, yani underarm. Han kommer kun sådan en lille stykke tæt på mig. Jeg kommer en hel arm tæt på ham. Og hvis han kommer med en arms længde tæt på mig, så kommer jeg endnu længere tæt på ham. Og så siger han, hvis han kommer gående imod mig, kommer jeg løbende imod ham. Allahu Akbar. Det er vores skaber, Allah Jalla Jalaluhu. Han imodkommer mennesket så meget, at mennesket har ikke undskyldninger for at ikke at blive tilgivet. Allah viser sin noget meget større end mennesket overhovedet kan forestille sig. Endnu større end det, som du udfører. Tag en skridt imod Allah. Tag en skridt mod at blive bedre menneske. Tag en skridt imod at forbedre dit forhold til Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, enhver skridt og enhver indsats du gør, Allah subhanahu wa ta'ala vil til gengæld dig med meget større gengæld, med sin barmhjertighed, med sin nærhed. Allahu Akbar. Derfor Allah subhanahu wa ta'ala han siger, Ja ibadi, Ya ibn Adam, O Adams søn, Innaka ma da'awtani, wa rajawtani, ghafartu laka ma kana fika, wa la ubali. Ya ibn Adam, لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك ولا أبالي. O ibn Adam, og Adams søn, så længe du har håb i mig, så længe du tilbeder mig, så længe du spørger mig, uanset hvad du har i din lomme, uanset hvad du har gjort, så længe du bliver ved med at tilbede mig og kalde på mig, så ser jeg bort fra det, som du har gjort. لو بلغت ذنوبك عنان السماء. Hvis du har så mange dårlige handlinger og gerninger, at de når hele op til himlen, toppen af himlen, så mange synder, så mange dårlige gerninger, du har lavet i dit liv, at det er så mange, at de når helt op til himlen. ثم استغفرتني. Og du spørger mig om tilgivelse, vil jeg tilgive dig det, som du har gjort. Allahu Akbar. Wala ubali. Sikke en kæmpe stor belønning for Allah subhanahu wa ta'ala. Du spørger om tilgivelse, selvom du har så mange syndige handlinger. Så selvom du har så mange syndige handlinger, Allah vil tilgive dig. Allahu Akbar. Og så siger Allah subhanahu wa ta'ala, så længe du ikke laver shirk, Allah vil tilgive alle dine syndige handlinger. Allahu Akbar. Mine brødre og søstre, der er ingen begrænsninger til Allahs tilgivelse. Alle synder og alle dårlige gerninger, som vi udfører, Allah tilgiver en. Nogle gange er det shaitan, der kommer til en og siger, ved du hvad, du har gjort det ene, du har gjort det andet, du har det ene og det andet, du har din bagage, den er fuld. Hvordan bliver du tilgivet? Det er for shaitan. Nej, Allah siger, tag den første skridt. Allah vil tilgive alt. Allahu Akbar. Subhanallah. Allah han elsker dig. Allah han vil dig. Det er ligesom, det er et eksempel, men Allah subhanahu wa ta'ala er højere end et eksempel. Ingen far vil gøre livet surt for en søn. Er det ikke rigtigt? Der vil være nogen, der har nogle andre meninger, men det er rigtigt. Sund og fornuft. Ingen far vil gøre livet surt for en søn. Men der er begrænsninger. Der er nogle ting, som man er nødt til at sætte grænser. Man er nødt til at tænke om. For eksempel, hvis en søn, han vil springe fra ansat. Hvis en søn vil springe fra ansat, hvad vil faren gøre? Det er bare, yallah, bismillah. Så får vi fred for dig. Nej, han vil ikke lade ham springe ned. Fordi han vil sige, nej, min søn, hvad har du gang i? Er du syg? Han vil stoppe ham med alt, hvad han kan. Så vil han sige, nej, du begrænser hans frihed. Er det ikke rigtigt? Du begrænser hans frihed, han er fri menneske. Han har lov til at hoppe fra ansat. Men nej,
Alle sammen, sund og fornuft siger, at man skal stoppe ham. Hvis du ikke stopper ham, så dør han. Eller for det mindste, så kommer han til at voldtage kæmpe stor skade. Det samme, når han kommer til sin far og siger, lørdag aften, jeg skal ud kl. 11 sammen med mine venner. Hvad vil faren sige? Nej, du bliver her. Hvor skal du hen? Du går ingen vejen. Han siger, far, det er min frihed. Du begrænser min frihed. Er det ikke rigtigt? Så siger han, far, stod der du ikke på mig? Er det ikke det typiske undskyldning? Jeg er et godt menneske. Der er begrænsninger for alt. Allah subhanahu wa ta'ala, han elsker os. Det er derfor, Allah subhanahu wa ta'ala har givet os de forskellige ting i vores liv. De begrænsninger, som er for os. Det er ikke nogle begrænsninger, der skader os. Tværtimod, det er for at beskytte os. Det er for at gøre os bedre mennesker. Det er for at styrke os og vores forhold til vores skaber, Allah Jalla Jalla. Af kærlighed til os, mine brødre og søstre. Allah har givet os alt det, som et menneske har brug for. Mine brødre og søstre, tænk lige. Hvis jeg giver jer eksempler på det, som Allah har skabt udenfor, det er langt væk. Solen er langt væk, månen er langt væk, atmosfæren er langt væk. Men وَفِي أَنفُسِكُمْ أَفَلَا تُبْصِرُونَ. Der er tegn i jer selv. Kig på jer selv, jeres indre, som mennesker. Vil I ikke lære noget af det? Hvem har skabt det her? Det er Allah. Allah elsker dig, det er derfor Allah har givet dig det her. Dit hjerte, min bror, min søster, hver minut, den slår 65 slag. Hvor mange slag slår den på en minut? 65 slag. Og hvor mange minutter er der på en dag? 1440 minutter. Aha. Det vil sige, at dit hjerte slår og banker og pumper hver evig eneste dag 93.600 gange. Allahu Akbar. 93.600 gange. Hvis du havde en maskine, så var den kaput på en dag. Er det ikke rigtigt? Men det er Allah. Tænk på, det er ikke 1 år, 2 år. Mange af jer er 16, 17, 18, 19, 20, 25 år. Hvor mange tusind og millioner gange er den ikke banket? Allahu Akbar. Din tarmsystem, tænk på tyktarmen og tyndtarmen og endtarmen. Alt det her, det er så langt. Det er en rør på 8 meter lang. Det er en rør på 8 meter lang. Men hvis du skal brede den ud, svarer den til en hel fodboldsbane. Allahu Akbar. Så lang er den. Og det sidder i hver eneste af os mennesker. Hvem har givet os det? Hvem har skabt det her system for os? Det er Allah Jalla Jalla. Mine brødre og søstre, kig på jeres øjne. Hver eneste af os, alhamdulillah, kan se med eller uden briller. Ikke også? Vi kan se, hvor mange pixel er i vores øjne. Vi har fået en iPhone, og iPhone er blevet overhalet af kineserne. Ja? Og kineserne er blevet overhalet af, koreanerne. Samsung og Wii, eller hvad hedder det der kinesiske telefon? Ja? Hvad hedder det der kinesiske telefon, det vil jeg gerne lukke? Ja? Allah, jeg følger ikke med i politik. Det er gode ting at følge med en gang imellem. Og iPhone, hvor mange pixel er der? Hvis vi tager Super Retina og alle de her ting med, det er 1170 pixel. Hvor mange? Allahu Akbar. Jeg kan huske, da vi var små, ikke også? Eller da vi var på jeres alder, vi havde en kamera. Telefon, glem det. En kamera med 16 pixel. Allahu Akbar. Det var super duper kamera. Og i dag, de her telefoner, glem 16 pixel. Det vil grine af mig, når jeg nævner 16 pixel. Det er tusinder af pixeler. 1170 minimum. Eller 2000 pixel.
Men menneskets øje, ved I hvor mange pixel den har? Det som mennesket har regnet ud, og det som der kan regne ud, 576 megapixel. Allahu Akbar. Hvem har skabt det? Og mine brødre og søstre, 1 megapixel svarer til 1 million pixler. Allahu Akbar. Så regn ud 576 megapixel. Hvem har skabt det her? Det er Allah Jalla Jalla. Ingen maskine kan skabe det her. Ingen menneske kan skabe det her. Det er ikke tæt på en iPhone. Glem iPhone. Din øjne. Allahu Akbar. Allah elsker dig. Så derfor Allah har givet dig det her. Hvem har givet dig livet? Allah tager dit liv hver evig eneste dag. Er det ikke rigtigt? Når vi sover, så er vi væk. Ikke også? Der er nogen, der sover virkelig væk. Der er nogen, der sover lidt væk. Ja? Der er nogen, hvor hele traktor kan køre forbi. Vedkommende vil ikke finde ud af, hvad der er sket. Vi havde en bror, han sov i moskeen. Og moskeen, der var brand. Der kom brandvæsen, der kom politi. De ledte efter mennesker. De havde råbt og skreget over hele, og der var alarm i moskeen. Manden sov. Så kom brandvæsen og pressede ind. De troede, han var død, siden at alt det her larm og alt det, som der skete, og han står stadigvæk. Men han var levende, alhamdulillah. Han sov. Det er en død. Det er derfor, man kalder det for en mini-død. En lille død. Det er derfor, Allah subhanahu wa ta'ala siger, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mawtiha, wallati lam tamut fi manamiha. Der er nogen af os, hvor Allah subhanahu wa ta'ala, han lader os dø i søvn. Men så Allah subhanahu wa ta'ala sender sjælen tilbage om morgenen. Og nogen, Allah han holder den tilbage. Den står aldrig op igen. Hvem har givet dig det her liv? Det er alene Allah Jalla Jalla. Har du købt den? Du kan ikke købe dit liv. Du kan ikke betale for den. Det er alene Allahs velsignelse, at Allah har givet dig det her liv. Det er derfor, Allah subhanahu wa ta'ala, han elsker dig. Allah subhanahu wa ta'ala har givet dig så mange barmhjertigheder. Hvem taler sådan, at kom du imod mig gående, jeg vil komme imod dig løbende. Tag en skridt imod mig, og jeg vil tilgive dig alt. Mine brødre og søstre, det er derfor, vi hører en historie omkring en mand, der har dræbt 99 personer. Hvor mange? Hvor mange mennesker? 99 personer har han dræbt. Og så kommer han til en person, der er abid, en der tilbeder. Og så spørger han, Halli min tawba, kan jeg godt søge en tilgivelse? Tænk, hvilken person skal man være for at dræbe 99 mennesker? Man skal virkelig være kriminel. Glem de her kriminelle her. 99 mennesker. Og så kommer han og spørger om tilgivelse. Så siger han, Allahu Akbar. Du har dræbt 99 personer, og du vil søge tilgivelse? Nej, det kan ikke ske. Hvad gjorde han? Tog sværet. Mashallah. Rundt til 100. Og det er ikke hvem som helst, han har dræbt. Han har dræbt en, der tilbeder Allah. En, der kendt for at tilnærme sig Allah. Han kunne ikke lide hans fatwa. Hvad gjorde han? Dræbte ham også. Nu var det, hvor mange mennesker han har dræbt? Nu var det 100 mennesker, han har dræbt. Han kom til en lært person, og han sagde til ham, jeg har dræbt 100 personer. Halli min tawba. Kan jeg godt spørge om tilgivelse? Hvad sagde han? Hvad sagde han? Han sagde til ham, Man alladhi yahulu baynaka wa bayna tawba. Hvem kan komme mellem dig og Allah? Hvem kan være en barriere mellem dig og den søgende af tilgivelse hos Allah subhanahu wa ta'ala? Ingen. Så længe du er oprigtig, du vender tilbage til Allah, der er ingen, der kan stoppe dig. Der er ingen, der kan stoppe din tilgivelse. Men subhanallah, hvad skete der med ham? Han kom oprigtig for at spørge om tilgivelse. Han sagde til ham, ved du hvad? Det sted, du bor i, der hvor du lever,
Du skal forlade den, fordi der er nogle mennesker og et dårligt miljø, som ikke vil gavne dig, som vil ikke lade dig ændre dit liv. Det er ligesom os. Vi vil gerne have tilgivelse for Allah, men vi vil ikke ændre på os. Jeg vil spørge Allah om tilgivelse, men det der Gigi Gaga og alle de ting, jeg vil ikke slukke for den. Jeg vil ikke forlade musik. Jeg vil gerne spørge om tilgivelse, men jeg vil ikke, det som jeg har i min bagage, jeg vil ikke kaste det ud. Jeg vil gerne beholde det ene, og jeg vil også have tilgivelse. Sådan fungerer tingene ikke, mine brødre og søstre. Man er nødt til at forændre sig selv. Man er nødt til at ændre sin bagage også. Du kan ikke gå rundt med en beskidt bagage og tænke på, at du tager et bad, og så dufter du. Nej, du spørger Allah oprigtigt om tilgivelse. Allah vil tilgive dig, og du skal forlade den bagage, som du har med dig. Du skal ændre dine vaner. Du skal ændre dine handlinger, så Allah kan tilgive dig. Den her mand, han har dræbt 100 personer. Han kom oprigtigt for at søge tilgivelse. Han sagde til ham, forlade det her sted, den her by. Han gik væk derfra. Han nåede ikke til et nyt sted. Han døde undervejs. Så kom der englene for straf og englene for barmhjertighed. Hvem skal tage hans liv? Den ene side siger, at han er en syndig person. Han har ikke opnået sin tauba endnu. De andre siger, nej, han har virkelig søgt om tauba. Så sagde Allah subhanahu wa ta'ala, han sendte en engel, der skulle være dommer mellem dem. Han sagde, at I skal måle jorden, hvor han er tættere på. Hvis han er tættere på de gode sted, så er han tilgivet. Så er det barmhjertighedsengle, der tager ham. Og hvis han tætter på de onde og dårlige sted, så er han ikke tilgivet. Subhanallah, han var tættere på det dårlige sted. Men Allah subhanahu wa ta'ala, hvis man er oprigtig, og hvis man er sandfærdig, og man kommer med hjertet, tungt hjerte, og spørger Allah om tilgivelse, wallahi, Allah vil ændre verdens orden. De dimensioner, der er i naturen, Allah ændrede for den her person. Og sagde til jorden, at skrømpe dig, og den anden til at blive udvidet dig. Så han kommer tættere på dem, som der var gode, og han blev tilgivet og taget af de engle, som var barmhjertighedsengle. Allahu Akbar. Tænk, hvad Allah han gør for et menneske, som kommer oprigtigt og tager en skridt imod ham, subhanahu wa ta'ala. Mine brødre og søstre, en håndlængde. Hvis du kommer med en håndlængde, Allah kommer med en hel arm. Hvis du kommer gående, kommer han løbende imod dig. Allah tager imod dig, lige meget hvem du er, hvor mange synder du har begået, hvor dårligt du har levet. Men smid din bagage væk, så den ikke er en forstyrrelse under vejen, og du ikke tripler over den og falder tilbage igen. Allah elsker dig, så længe du siger, Ja Rab, Ja Rab. Du løfter dine hænder op og nævner din Rabs navn. Wallahi, I ved ikke, hvad der sker i himlen. Allah subhanahu wa ta'ala, hans engle, de begynder at komme frem og tilbage og siger, at der er en af dine tjenere, har nævnt dit navn. Allah subhanahu wa ta'ala, han lytter til vedkommende. Lige meget på hvilken tidspunkt, hvornår det er, der sker virkelig store ting i himlen. Bare fordi du har nævnt din Rabs navn, du løfter dine hænder op, og du er oprigtig, og du vender tilbage til Allah subhanahu wa ta'ala. Mine brødre og søstre, vi alle sammen har behov for Allah. Vi alle sammen har behov for vores skaber. Der er ingen af os, jeg udfordrer alle sammen, der er ingen af os, der sidder her, der er fri for fejl, der er fri for synder og syndige handlinger. Hver evig eneste af os er fuld af fejl.
fuld af synder. Kullu bani Adam khata. Hver evig eneste Adams søn begår fejl. Vi alle sammen har behov for Allah. Vi alle sammen har behov for at tage en skridt imod vores Allah subhanahu wa ta'ala. Jeg spørger Allah subhanahu wa ta'ala at lave istighfar. Mine brødre og søstre, i dag sidder I en af de bedste steder, i en af de bedste forsamlinger, hvor Allahs engle, de kommer ned fra himlen og omringer jer. Du husker Allah, Allah husker dig. Du nævner Allah, Allah nævner dig. Du kommer tilbage til Allah, Allah subhanahu wa ta'ala modtager dig. Det er Allahs kærlighed til dig og mennesket. Allah elsker dig. Du skal bare være seriøs. Mine brødre og søstre, jeg slutter med de her et par eksempler. En hadith, som Umar radiyallahu ta'ala anhu, han siger, jeg har ikke hørt den her hadith kun én gang af profet sallallahu alaihi wasallam, men flere gange. En person, der hed Gifl for Bani Israel. Der er ikke nogen af syndige handlinger og gerninger, han ikke har gjort. Han var kendt, en kendt kriminel, en kendt syndig person. En dag, så havde han givet 60 dinar til en kvinde for at begå hor med hende. Da han kom og låste døren og tæt på hende, hun begyndte at græde. Så sagde han, hvorfor græder du? Så sagde hun, at jeg har aldrig begået syndig handling på den her måde, men jeg var i nød. Det er derfor, jeg har begået det, men jeg frygter Allah. Gifl, det ramte som en pil i hans hjerte. Subhanallah, han er kommet for at udføre en haram handling, men han går ud derfra med hidayah fra Allah. Det ramte hans hjerte, og han sagde, ja Gifl, du er kommet her for at begå hor, men den her person, hun frygter Allah mere end dig. Og hun græder for at ikke falde i sådan en syndig handling. Wallahi Gifl, du begår aldrig nogen synder fra i dag af. Allahu Akbar. Den næste dag, Gifl han døde. Gifl han døde. Og så stod der på hans dør, Allah, qad ghafara Allahu lak. At Allah subhanahu wa ta'ala har tilgivet dig. Allahu Akbar. Tænk på en person, der har begået alle mulige forskellige dårlige handlinger. Men en oprigtig tauba, en skridt imod Allah, gør ham til han bliver tilgivet hos Allah. Tænk mine brødre og søstre, I sidder her i en af Allahs hus. I aften, vend tilbage til Allah. Wallahi, I vil gå herfra rene, frigivet, tilgivet, så længe I er oprigtige. I tager jeres første skridt imod Allah. Fudail bin Iyad, han var en kendt person. Han var kendt for at røveri. Han røvede folk, der kom frem og tilbage. Og en kendt røver, at alle havde hørt omkring ham, og alle var bange for ham. Han faldt i lov. Han faldt i kærlighed med en pige. En dag, så var han på vej op om natten til at besøge hende. I ved, ligesom i vores land, varme lande, der er der tag. Man kan hoppe fra tag til tag. Det er det, han var i gang med at gøre, for at hoppe tag til tag, for at komme til den her pige. Lige pludselig så hører han en stemme. En person, han står foran Allah subhanahu wa ta'ala og reciterer Koranen i Qiyamul Layl, hvor han reciterer Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah. Er det ikke tid for dem, som er troende, at deres hjerter skal være bange for Allahs dhikr? Deres hjerter skal være overbeviste omkring Allah. Det her, det ramte som en pil i hans hjerte. Han sagde, ja Fudail, selvfølgelig, nu er tiden kommet, at du skal vende tilbage til Allah. Allahu Akbar, han hørte en ayah fra Koran.
Allah han ændrede hans liv for evighed. Han var oprigtig, lavede tawbah. Om natten, så kom han hos nogle rejsende. Og de her rejsende, de var i gang med at diskutere, skal vi tage ud nu, eller om morgenen? Så sagde de, nej, vi tør ikke tage ud nu, fordi vi kender Fudail. Han er en kendt røver. Han vil tage alt det fra os. Fudail han sidder der mellem dem og hører. Så sagde han, Allah, hvor meget ondskab har jeg ikke spredt i verden. At folk de er så bange for mig, at de tør engang tage ud af byen. Allah Akbar. Han vendte tilbage til Allah. Allah subhanahu wa ta'ala tilgav ham. Hvis du forlader noget for Allahs skyld, min bror og min søster, hvad vil Allah have for os? Hvad vil Allah gerne have for mig og dig? Allah vil gerne have, at du forlader de dårlige handlinger, og du tager den første skridt mod Allah. Første skridt imod at blive bedre menneske. Hvis du forlader de værstlige ting, som du synes, man nyder, og i virkeligheden er det en byrde, wallahi, Allah vil give dig noget, der er meget bedre, og du vil nyde det i den her verden og i næste verden. Min bror og min søster, sommerferien er lige rundt om hjørnet. Wallahi, jeg har valgt det her emne med vilje, fordi jeg ved, når sommerferien kommer, folk har sommerferie for alt. Man har også sommerferie for moskeen. Nogen får også sommerferie for salat, og Allah beskytter os. Nogle bliver helt andre mennesker, fordi det er sommerferie. Vedkommende er gået i dvale, ligesom en hvad kalder man på dansk? Bjørn. En bjørn går i dvale om vinter. Nogle personer de går i dvale om sommeren. Ikke også? Alt, det skal lægges væk. Der er ikke noget Koran, der er ikke noget salat, der er ikke noget som helst. Det eneste er spise, drikke og hygge. Og hvis det er endnu værre, må Allah tilgive os. Man falder for shaitans fælder. Det er derfor, man ser de fleste folk falde i sommerferien. Det er derfor, mine brødre og søstre. Glem ikke, at Allah han elsker jer. Allah elsker at møde jer. Så vær blandt dem, som elsker at møde Allah subhanahu wa ta'ala. Sommerferien er faktisk ikke en ferie for en mu'min. Tværtimod, det er en virkelig, virkelig god mulighed for os at ændre os til noget, der er bedre. Vi har haft travlt med skole. Vi har haft travlt med arbejde. Med alle mulige forskellige ting. Men nu har vi mulighed til at fordybe os. Fordybe os i det budskab, som Allah subhanahu wa ta'ala har sendt os. Koran. Vi har mulighed for at bede ekstra salawat, som vi ikke kunne. Fordi vi har travlt med arbejde og skole. Der er ikke nogen lektier. Der er ikke nogen stil. Der er ikke nogen opgaver. Der er ikke noget ekstra arbejde. Det er tid for os at vende tilbage til Allah. Hvis vi plejer at tage 5 minutter til at bede vores salawat, så kan vi tage 10 minutter nu. Fordi vi har masser af tid. Hvis vi ikke plejer at faste ekstra dage, så er det en mulighed nu. Hvis vi ikke kunne komme tættere på Allah før i tiden, så har vi mulighed for det nu. Fordi vi har fri for rigtig mange forskellige ting. Mine brødre og søstre, det er tid for os nu at vende tilbage til Allah. Allah har skabt os. Allah han elsker os. Allah han ønsker for os, at vi vender tilbage til Allah. Allah vil gerne have, at vi tager den første skridt. Wallahi, min bror, min søster, lad være med at vente, til I kommer ud om aftenen, eller I kommer ud af moskeen. Det er nu. Lav niya, at jeg vil ændre mit liv for evighed. Wallahi, den første skridt du tager nu, Allah vil ændre dit liv for evigt. Min bror, min søster, må Allah subhanahu wa ta'ala give mig og jer tawfiq og styrke til at udnytte den her fritid, som vi møder snart. Eller nogen, der allerede har sommerferie. Må Allah subhanahu wa ta'ala gøre os blandt dem, som kommer tættere på Allah, og ikke dem, som kommer længere væk fra ham. Og må Allah gøre os blandt dem,
som elsker at møde Allah, og ikke blandt dem, som hader at møde Allah subhanahu wa ta'ala. Må Allah subhanahu wa ta'ala gøre det let for os, og tilgive os, og gøre det til nogen, der er bedre mennesker. Må Allah subhanahu wa ta'ala gøre det let for jer alle sammen, og også mig, og må Allah subhanahu wa ta'ala velsigne jer. Og inshallah, bi'idnillah ta'ala, forhåbentlig har I alle sammen lavet niyya, og taget den første skridt imod Allah subhanahu wa ta'ala i aften. Og sallallahu ta'ala ala nabiyina Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.